Så er han tilbage. Jeg er sgu færdig med politik. Eller, han er måske ikke sådan rigtig tilbage, men det er hun. Hvem talte du med, Grete? Det var bare nede fra borgerservice. Eller, hun har sådan set ikke været med før, men fra folkene bag monstersuccesen, Julie Kommunen kommer nu. Valg i kommunen. Tak. Det går ikke. Nej. Det lyder simpelthen røvkedeligt, det der. Men jeg kan da prøve noget andet. Ja, prøv noget andet. Valg i kommunen. Verdens sjoveste og mest spændende tv-serie om verdens mest røvkedelige valg.